Jeg hedder Anja Kunz. Jeg er musiklærer på Sønderborg Efterskole. Jeg står på skolens kor, som øver 1 time om ugen. Det kræver ikke nogen optagelsesprøve at komme med i koret, men det kræver, at du har lyst til at synge, og at du også har lyst til at lære noget nyt. Når vi har øvet os i noget tid med at synge de her forskellige sange, så tager vi ud og optræder med det. Vi synger også på skolen, når der er nogle særlige lejligheder, så optræder det rigtig godt. Så er du frisk på at synge i kor, så spring ud i det, og så kryds den af på din valgfagssæde, så håber vi, det kan lade sig gøre. Udover koret, så underviser jeg også i solosang og soloklaver. Og da der er nogle eftertragtede timer, og jeg har kun et vis antal timer til rådighed, så er der altså en optagelsesprøve med udvælgelse her. Det er min fornemmeste opgave at give timerne til den person eller til de personer, som vil knokle allermest for det, og som jeg tror vil få mest gavn af timerne. Så hvis du er interesseret i soloundervisning, så kan du ønske tilbage på valgfagssiden. I øjeblikket er jeg på varsel, og det er lige derfor, jeg ikke kan være på skolen i dag. Men jeg glæder mig rigtig meget til at komme tilbage til sommer, og så